Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal, og velkommen til den her lille video. 2 sekunder, Chris ringer lige. Hej. Okay. Thank you. Okay, vi ses. Hej. Hvor kom vi fra? Jo, den her video bliver en favoritter. Og det gør det af den enkle grund, at jeg elsker at se favoritter. Og alle har favoritter, så hvorfor ikke bare dele dem? Og så skal jeg sige, at nogle af de her ting er reklamegaver. Men ja, det ændrer jo ikke rigtigt på, at det stadig er mine favoritter, så lad os bare gå i gang. Den første favorit, der er faktisk 2. Ej, okay, også nede, nu I kan se, sådan, så har jeg rigtig sådan træt pænt tøj på øverst, og så nederst er det bare sådan her. Natbukser. Well, okay. Jeg håber ikke, den her sol er alt for nederen, fordi den sådan er lige i face, men altså, man må virkelig ikke klage over, at solen er her. Fordi sådan, min lejlighed bliver bare sådan lyst op. Ja. Mine 2 første favoritter er sådan 2 serumer. Det ene er fra... Så... Er fra Decléor. Det hedder... noget på fransk, som jeg ikke vil bevæge mig ud i. Der kommer link. Okay, nu ringer Lou. 20 seconds. Hey, friend. Hello. Nej, jeg er bare i gang med at filme en video. Er der et skift? Okay. Hey. Jeg er tilbage. Det ene serum var det her fra Decléor. Here you go. Det andet serum er et fra Dermalogica, som er sådan et age serum, sådan et anti-age. Men ja, det er aldrig for tidligt at gå i gang med at forebygge rynker. Så, og Dermalogica er bare sindssygt gode inden for hud. God forklaring. Det, ja, det er et sindssygt godt serum, begge 2. Jeg bruger det her først fra Decléor, og så bruger jeg Dermalogica sen eller sådan lige efter. Og det er bare et sindssygt godt sådan, match, de her 2, og min hud elsker det virkelig. Sådan, det giver så meget fugt. Jeg bruger det både morgen og aften, og er rigtig, rigtig glad for det. Den her kommer med en pipette, og den her er med pumpe. Det er bare, altså... Det er sindssygt godt, og det kan jeg virkelig anbefale, hvis man er sådan lidt tør i huden her, især op til vinter, så er de her i hvert fald dream team. Altså, kaffe. Og det er ikke bare kaffe, det er ganske almindeligt standard Nescafe. Godt nok gold. Altså, jeg elsker det. Altså, jeg drikker virkelig, virkelig, virkelig meget af det, og jeg ved ikke hvorfor. Altså, sådan, jeg elsker bare Nescafe. Jeg synes bare, det smager af hygge. Det smager af ferie. Det smager bare... Altså, det er bare pisse lækkert. Ja, der er ikke så meget at sige. Det er Nescafe, jeg tror, de fleste har smagt. Hvis ikke I har afsted. Det er sindssygt lækkert. Ikke særlig dyrt. Faktisk overhovedet ikke dyrt. Der er 50 kopper i sådan en her. Genialt. Sindssygt froderen. Next favorite. Det er faktisk... Ej, det er faktisk sygt kikset. Det er et drikkedunk fra Bodylab. Og det er faktisk overhovedet ikke, altså sådan, fordi det er Bodylab. Det er nok lige den her drikkedunk, jeg har haft den i 800 år. Føler ikke 800 år, men I forstår, hvad jeg mener. Det er, at der er det her store hul. Det vil sige, at man kan drikke rigtig meget på én gang. Og jeg drikker ikke særlig meget vand. Lige nu har jeg også saftvand i den, fordi jeg elsker saftevand. Men ja... Man kan drikke rigtig meget, rigtig hurtigt, og jeg drikker ikke nok vand. Derfor hjælper den her drikkedunk mig virkelig, virkelig, virkelig meget med at drikke nok vand. Så jeg har den altid til at stå i køleskabet, og så drikker jeg 2 eller 3 af dem her om dagen, når der er været 650 ml. Ja, så det er dårligt til hovedregning, det er i hvert fald fint nok med vand. Så nu drikker jeg lige noget. Den er vildt god, og det er bare for at få nok vand. Det er de her hjemmesko. De er så beskidte lige nu, og jeg har også blisterin på dem. Nå, jo. Det er de her hjemmesko, som er fra, de er faktisk bare fra Primark. 5 pund. Woo! Det er de bedste hjemmesko, jeg altså nogensinde... Altså sådan, du kan ikke... Ja, ja, der er bare nogensinde. Men de allerbedste hjemmesko, jeg nogensinde har haft. De kan ikke sådan sammenlignes med noget andet. De er så bløde, de er hårde i sådan... Sålen. De er altså, så dejligt varme, så synes jeg, de er sygt cute, fordi de er sådan ret gammeldags. Hvis man er i Primark, så køb dem, fordi det er virkelig
Worth it. 5 pund. Dem her. Det er... jeg kan køre så meget, når jeg har på. Det er sådan nogle B&O hørebøffer. Jeg tror, min er den, som hedder BOH9i. Og det er dem, der er over ears, tror jeg, det hedder. De er sådan forholdsvis store. De lukker støj ud. Og så spiller de bare vanvittig god musik. Jeg anskaffede mig dem for sådan noget. Jamen, det er vel næsten 2 år siden nu, tror jeg. Fordi jeg begyndte at rejse meget, og jeg var sindssygt bange for at flyve, dengang jeg startede med at rejse meget. Så anskaffede jeg mig dem her, for jeg ikke kunne sådan høre alle de her sådan nøjere lyde i flyet. Nu er jeg bare begyndt at bruge dem helt vildt meget. Jeg har ødelagt mine andre sådan høre... Hvad hedder det? Ikke mikrofoner, høretelefoner. Ja, dem er jeg i ørerne. Dem har jeg ødelagt, så nu er det bare dem her on the go every day. Og det passer mig så fint. De er så geniale. Og så kan man sådan pakke sig lidt ind, og så det varmer ørerne og sådan alt er dejligt. Det er den her. Det er en Amika tørshampoo. Den hedder Perk Up Dry Shampoo. Den er genial. Altså jeg bruger sindssygt meget tørshampoo for at sådan beskytte mit hår for ikke at vaske det for meget, fordi det er ikke så godt. Og jeg har prøvet rigtig mange tørshampoo. Og jeg vil bare gerne sige, at der er rigtig meget forskel på tørshampoo. Men so far så er den her og Moroccan Oils tørshampoo de bedste jeg har prøvet. Den dufter sindssygt godt, den giver vanvittig god sådan volumen i håret, hvilket er bare skønt. Og så ja, frisker den bare håret op, hvilket ligesom er det en tørshampoo skal gøre. Den er sindssygt god. Så har jeg en lille bitte favorit, og det er faktisk bare sådan den her lille sådan børste til øjenbrynene. Jeg har for et stykke tid siden fået sådan vokset og farvet mine øjenbryn og sådan noget hennafarve. Lige længe nede i beskrivelsesboksen til hende, der har lavet den. Og der får man sådan en lille fætter her med hjem, så man sådan skal børste sine øjenbryn med sådan så meget man gider. Det er bare rigtig godt lige at få børstet dem ud, så det er bare blevet min... Nå, nu er min højtaler slukket. Det er bare blevet min bedste ven at have med på farten hele tiden. Den er god. Så har vi this one. Det er en cellebruner spray fra Saint-Tropez. Det er faktisk bare sådan, det minder lidt om en face mist. Så sprayer man den bare i ansigtet, vi lige tager på her. Den kan man nemlig også godt tage på ud over makeup. Det er sindssygt genialt. Og så efterlader den bare huden fugtet og kommer til at give en lille glød. Og nu hvor det kun rammer ansigtet, så sådan former den sig sådan efter hudens farve, sådan at der ikke kommer sådan en nederen kant. Den er virkelig god. Jeg har haft den her over 2 omgange, og den er bare så naturlig, hvilket jeg synes er det aller vigtigste i en cellebruner, at man ikke bare sådan ligner sådan en gulerod, fordi man kan oftest godt se, når folk har cellebruner på, men det kan man ikke med den her. Og det er det vigtigste. Jeg har købt den her sweater. Kan I se den? Ja, det kan I. I Zara, der var i London med min mor. Den er så fed og sygt tung. De her lag på lag strik detaljer er bare sådan ret heavy og tunge. Men den er så dejlig, og du kan sådan altså, lave rullekraven høj, og så kan man sådan folde den ned. Og den er ikke alt for lang, så den er bare sådan, jamen den er, jeg er virkelig, virkelig glad for den, den er så dejlig. Jeg mener, jeg gav sådan noget 400-500 kroner for den, så det var egentlig ret okay, når man tænker på sådan, hvor dejlig varm den er, hvor blød den er, og ja, den ligner ikke noget af det, jeg ellers har, hvilket er dejligt, og ja, den er jeg rigtig, rigtig glad for. Okay, der er faktisk lige en ting mere inden for sådan noget mad og drikke kategorien, og det er lidt random ting. Det er sådan den her trøffelspray. Jeg er altså en trøffelhund. Jeg sådan, kan slet ikke få nok trøffel, så det er lækkert i hele verden. Jeg kan have trøffel på næsten alting, og det er bare pissedyrt. Og det passer ikke lige ind i mit budget. Så derfor har mine forældre været så søde at finde den her trøffelspray til mig. Så jeg bare kan oversejle alt til trøffel, bare med sådan nogle... Så sådan alle pastaretter og sådan supper og... Altså sådan rugbrødsmadder. Der skal bare trøffelspray på. Det er så lækkert. Jeg mener, den koster sådan noget 30 kroner. Altså sådan, det er sådan her ingenting. Det er... så godt. Så er der den her favorit, som er en
highlighter. Det er en highlighter fra Nude Stix. Den er sådan en creme highlighter. Så highlighteren er her i den ene ende. Bum. Og så tegner man det bare sådan, hvor man gerne vil have det. Og så kan man sådan blende det ud med sådan den her lille børste, der er i den anden ende. Den er sindssygt god, det den jeg har på i dag. Den er meget sådan naturlig og ligner bare sådan, at huden er rigtig sund og frisk. Ja, den er faktisk bare virkelig lækker. Den bruger jeg everyday. Og er sindssygt glad for den, fordi den netop bare ser så naturlig ud. Jeg bruger også en, sådan blush i samme sådan formel. Også i den her cremeformel. Og det er bare rigtig dejligt, at det er cremeprodukter, så man ikke har sådan det der lidt pudrede dukkelook, synes jeg nemt, man kan få. Det er man i hvert fald fri for her. Så er vi ved at være ved vejs ende. Og den sidste favorit er det her kæmpe halseklæde. Det er fra Acne Studios, og det var et, jeg fik i fødselsdagsgave af mine forældre. Jeg er virkelig, virkelig vild med halsterklæder, og det her er så cool, fordi på den ene side er det mørkebrun og står med beige, og på den anden side er det beige og står med mørkebrun. Så det er faktisk sådan to i en, og så er det bare sådan rigtig altså bredt, så man kan sådan rigtig pakke sig ind med det. Ej, det er så lækkert, altså. Sådan her, ej. Ja. Så det er jeg i hvert fald sindssygt glad for også. Lidt, nu ødelager jeg mit hår. Ja, men jeg tjekker lige min liste, om jeg har andet. Men jeg tror faktisk, at jeg er ved at være der. Kaffe, trøffelspæg, drikkedunk, hørebuffer, hjemmesko, serum, pumpe. Ej, jeg glemte en. Den kommer lidt. I'm on my way. Bum. Den sidste favorit er faktisk også ret random. Det er en BH. Men det er ikke bare en hvilken som helst BH, det er en Calvin Klein BH, og det er sådan en her soft bra, men så er der sådan en skål i den, så man ikke får sådan en... Ja, den er bare, den gør noget godt, og den er virkelig, virkelig, virkelig fed. Jeg hader at bruge BH, jeg synes det strammer, og det krasser, og det er bare sådan ikke særlig nice. Men sådan den her BH sådan, har lidt... BH-formen, så man kan ikke se det sådan soft bra, man har på. Men den er bare så blød, fordi der ikke er nogen bøjler i, men der kun er sådan de her elastikbånd. Jeg har, tror, jeg har brugt sådan de her BH'er i 3 år eller sådan noget. Og jeg synes bare, de er så dejlige. Altså, de er virkelig, virkelig skønne. Men det var i hvert fald alle mine favoritter sådan for den seneste måneds tid, vil jeg sige. I må gerne lige lade mig vide, sådan, om I synes, det er hyggeligt at se de her favoritvideoer, fordi så vil jeg rigtig gerne begynde at lave det sådan lidt mere ofte. Jeg synes selv, de er rigtig hyggelige både at lave, men også at se. Så det kunne være rart at vide, om det også er noget, I har interesse i, fordi så vil jeg selvfølgelig lave det igen. Og ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Og så håber jeg, I har det rigtig dejligt, indtil at vi ses igen. Lige lidt kaffe på det. Hej hej!